Københavns overborgmester får skåret halsen over i sit hjem 2 uger før et folketingsvalg. Det eneste vidne er den prostituerede Serafine, der netop er ankommet fra Hamburg. Da hun stikker af, bliver hun med et slag en hovedmistænkt i sagen, og Lars må forfølge hende gennem København. Langsomt optrævles en betændt fortid, der involverer landets absolutte politiske top, og drabet på en 14-årig pige i et flygtningecenter i 1999. Pressen er hele tiden et skridt foran Lars. PET forsøger at afspore hans efterforskning, mens han forsøger at finde svaret på spørgsmålene. Hvem er Serafine? Hvad vil hun, og hvad laver hun her?